Hej, i den her video der vil vi snakke lidt om patenter generelt. Hvad er de, hvad kan de bruges til, og hvordan bruger man dem? Et patent er en forbehold, som man benytter på opfindelser, teknologiske fremdrifter og processer. Og det er simpelthen en måde at forhindre ens konkurrenter i at producere, sælge eller importere, altså kommercielt udnytte en opfindelse, som man har gjort. Det kunne være, at de kopierer det, og så må de simpelthen ikke, det kan man ikke forhindre dem i, medmindre man har patent. Det betyder, at det er et juridisk redskab, altså et patent er simpelthen et dokument, som du kan stikke i hånden din konkurrent og sige, her har du forbudsretten, og I må gerne stoppe jeres produktion, eller du må ikke importere osv. Så det er simpelthen noget, som man benytter for at sikre sig. Så er det en investering. Det er ofte rigtig dyrt at få et patent, og det hænger blandt andet sammen med, at der skal foretages en nyhedsundersøgelse, når du søger patentet. Og en nyhedsundersøgelse, den dækker hele verden. Det vil sige, at hvis du opfinder et redskab, som har været med i en science fiction novelle eller i James Bond, jamen, så kan du faktisk ikke få det, hvis det er beskrevet i 40 forskellige medier. Så en af grundene til, at det er så dyrt at få et patent, det er simpelthen fordi, at du skal ud og undersøge, findes der noget, der på nogen måde kunne krænke det patent, som vi giver her. Hvis man får et patent, hvor nyhedsværdien er brugt, jamen så har du sådan set bare betalt for et ubrugeligt dokument. Så derfor så er det, der er tale om en investering, som man bør gøre sig nogle overvejelser omkring. Så er et patent også et offentligt tilgængeligt dokument. Det betyder, at i det øjeblik, at du får patentet, jamen så bliver opfindelsen, den bliver lagt til skue for hele verden. Og så kan dine konkurrenter nemlig gå og sige, okay, der er tale om et undervandskamera, der er god til at optage hvad ved jeg. Så det skal man også beslutte sig for, om det er noget, man har lyst til at publicere, fordi det er en del af kravet til patent. Patenter bliver brugt til at dele viden, og så selvfølgelig belønne opfinderne, sådan så man har en eksklusivitet. Ja. Så hvor bruger man så patenter? Patenter er normalt, eller stort set altid, lokalt forankret. Det betyder, at du søger et patent et land ad gangen. Det skal man lige tage med forbehold, men det kommer an på. Hvis du for eksempel søger et patent i Danmark, jamen så søger du på dansk ved patent- og varemærkeskyldelse. Hvis du skal søge patent i England, så søger du på engelsk i tilsvarende myndigheder, og i Sverige osv. Det vil sige, at det er lokale forbudsret. Du kan ikke med patent i Danmark beskytte dig mod, at folk kommercialiserer og udnytter din opfindelse i resten af verden. Så det skal man gøre sig nogle overvejelser omkring, hvor ønsker man egentlig at søge sit patent. Det kan fx være der, hvor man producerer. Det giver god mening. Hvis du har et knudepunkt i verden, hvor at din type opfindelser, det kunne være elektronik, bliver produceret, jamen så er det en god idé at beskytte i det land, så dine konkurrenter ikke kan udnytte de kapaciteter, der er på markedet til at producere. Det kan også være der, hvor man sælger. F.eks. hvor man har sit hjemmemarked. De fleste danske virksomheder søger, i hvert fald i Danmark, fordi det er her, vi har hoveddelen af vores varer. Det kan også være der, hvor du importerer. For eksempel, hvis du sender med skib fra Asien til Europa, så går det tit over Rotterdam i Holland. Så kan det være en god idé at søge patent i Holland, fordi så skal de finde nogle andre logistiske veje til at distribuere deres produkter. Det kan godt lyde barnligt eller ligegyldigt, men i det store sammenhæng, kroner og øre, der kan det have kæmpe betydning for, hvor godt du får distribueret dine produkter. Det kan simpelthen også bare være der, hvor man føler en strategisk nødvendighed. Det kan være et marked, hvor du gerne vil ind på, eller hvor dine konkurrenter er med deres tilsvarende produkter. Så det behøver ikke være der, hvor du sælger, eller hvor du importerer, eller hvor du producerer. Det kan lige så godt være der, hvor dine konkurrenter befinder sig, eller markedet, man ønsker at komme ind på. Så hvad kan patenteres? Som jeg nævnte før, så er der tale om opfindelser og procedurer eller metoder. Men det er altså et krav, at det er nyt. Det skal være nyt. Patenter har en høj teknisk kompleksitet. Det betyder, at de opfindelser, som kan patenteres, de har også en høj teknisk kompleksitet. Du kan ikke få patenteret en ske eller en ny type snørre. Men du kan godt få patenteret en ny industriel maskine,
der fremstiller snørebånd, eller en ny måde til at stykke skeer for eksempel. Det kan du godt patentere, hvis det er teknisk nok, og det ikke er indlysende for en med brancheegenskab. Det har vi lige snakket om. Ting, der ikke kan patenteres, som jeg nævnte, det må ikke være indlysende, men der er altså også nogle krav om, at det må ikke være i strid med lovgivning. Du kan ikke patentere en metode til at torturere folk, for eksempel. Du kan heller ikke, det er der en international regel om, du kan f.eks. ikke patentere landminer. Så kan du ikke patentere dyreplanter. Du kan ikke, hvis du opfinder en ny kaninart eller avler en ny hunderace, patentere den og beskytte den. Der er altså ikke noget, der forhindrer dig i at patentere den måde, du fremstiller det her genom, eller den måde, du ændrer DNA'et på. Det kan du godt patentere og beskytte. Men selve racen, den står altså til et fri afbenyttelse, så at sige. Og så er der også noget med, at der er nogle metoder og fremgangsmåder inden for kirurgi, som du ikke kan beskytte. Og det er simpelthen for at sikre sig, at hvis du står med en person, som for eksempel er meget, meget syg og har brug for hjælp, at man så som læge ikke er forhindret i at benytte metoder, der kan redde personens liv. Man kan godt patentere maskiner og så videre, som bruges inden for kirurgi, men fremgangsmåderne kan du altså ikke patentere. Så man skal ikke søge om lov for at få lov til at skifte en persons hjerte. Men der kan sagtens sidde en pacemaker inde i, som er patenteret. Hvem er det så, der kan patentere? Enhver, der opfinder noget, som er patenterbart, kan sådan set få et patent, hvis I har midlerne til det, og den overholder de krav, der er til patent. Men der er nogle regler på arbejdsmarkedet, som gør, at det ikke er så lige til. Hvis du for eksempel arbejder i en virksomhed, og du gør dig et patent, eller du laver en opfindelse, som passer ind i virksomheden, eller som svarer til de arbejdsopgaver, du har som regel, jamen så er patentet ikke dit. Du kan godt søge privat, men din arbejdsgiver kan gå ind og kræve rettigheden overdraget til sig selv, og det er der mange eksempler på. Men det man som regel bruger som guidelines, det er, at man siger, at den her opfindelse opstået inden for samme branche, eller falder den inden for medarbejdernes sædvanlige arbejdstrunge og rutiner? Er det det, han laver normalt? Eller er det en opgave, som er udstukket af virksomheden for medarbejderne, uden for virksomhedens normale råderum eller kompetenceområde? Så er det også arbejdsgiveren, der har ret til opfindelsen, og det skal man være opmærksom på. Du kan ikke som ingeniør beholde de opfindelser, du gør det, når du er på arbejde som ingeniør. Man siger, det kommer så til nu i forhold til kompensation, hvis du laver et eller andet. Du er berettet til kompensation, hvis den opfindelse, du gør dig, skaber mere værdi end det, man kan forvente af dig som medarbejder. Som ingeniør for eksempel, jamen så har du høje forventninger om værdiskabelse i virksomheden. Det vil sige, at de forventer fra ledelsens side, at når de investerer i dig, ingeniøren, så tilbringer du, eller så tilføjer du så meget værdi i de ting, du alligevel opfinder. Så derfor så er du ikke berettet til kompensation. Men hvis du for eksempel selv sammen ingeniør laver en opfindelse, som lad os sige 10-dobler virksomhedens omsætning eller overskud, så er du faktisk berettet til kompensation, fordi at det ligger ud over det, man kunne forvente af den normale ansættelse. Så er der også noget med, at hvis du, det er måske indlysende, men hvis du laver en opfindelse, som ligger uden for de arbejdsrammer, du normalt finder dig i virksomhedens eget kompetenceområde osv. Hvis du for eksempel er sælger, og du laver en teknologisk opfindelse, så er du oftest berettet til kompensation fra virksomheden. Men det er altså noget, som domstolen vil tage hensyn til. Som vi også har snakket om, eller i hvert fald implicit snakket om, så er din virksomhed, hvor du arbejder, ikke berettet til at modtage rettigheder til din opfindelse, hvis det ligger fuldkommen uden for arbejdsregi. Altså hvis der på ingen måde er trådet tilbage. Hvis du arbejder som ingeniør i en virksomhed, og du laver en virksomhed, der producerer køkkenudstyr, og du laver en ny reservedel til en bil, so be it. Det har ikke noget med din arbejdsgiver at gøre, og de er ikke berettet til at eje rettigheder. Hvordan patenterer man? Der er flere måder at
patentere på. Herhjemme i Danmark, der er der gennem Patent- og Varemærkestyrelsen, og der er et krav om, at patentet skal søges før produktet er opnået. Det er det, man kalder for nyhedsværdien. Nyhedsværdien må ikke være brugt. Det vil sige, den, fra det øjeblik, at ansøgningen er indsat og før, der må ikke være nogen, der har læst, skrevet eller hørt om din opfindelse. Helt firkantet set. Man kan også søge internationalt ved at benytte det, der hedder en PCT-ansøgning, som går gennem det, der hedder IPO, eller det europæiske patentkontor. Når det er sagt, så er en PCT-ansøgning det er ikke det samme som en patentansøgning. En PCT-ansøgning den giver dig mulighed for at få foretaget en international nyhedsundersøgelse for herefter og give dig en periode, hvor du kan søge i enkelte lande og så stilling til, hvilke lande du skal søge. Hvis du søger i USA, Japan, Canada, jamen så er der nogle andre regler for, hvor ny den her vare skal være. Der man har det, der hedder en grace period. En grace period, det er lidt som man kender det fra designbeskyttelse. Det er en periode i USA, f.eks. 12 måneder, hvor du kan søge om patentet. Det vil sige, at du kan f.eks. i USA godt gå ud og offentliggøre din opfindelse og sige, nu skal I se, jeg revolutionerer verden med det her nye kamera. Så har du 12 måneder på offentliggørelsen til rent faktisk at søge patentet. Herhjemme, der kunne man ikke gøre det. Der er patentet, der vil man sige, nyhedsværdien, du bruger det, der kan du få et patent. Og der er altså i nogle lande, USA, Japan og Canada, der er der nogle andre regler for det. Vi vil gennemgå, ikke her, men i den video, der hedder Patenter avanceret, der vil vi gå mere ind i detaljerne omkring lige præcis de her grace periods og perioder, hvor lang tid har jeg egentlig til at søge. Der er en del overvejelser, man skal gøre sig, før at man vælger at søge patent. Vi har blandt andet snakket om de her økonomiske risici, som man tager, når man søger patent, og det er en kæmpe udgift. Men det, man bliver nødt til at overveje, før man overhovedet ansøger, det er, at det, jeg laver her, at det er absolut nyt. Er det set før? Er der skrevet om det? Er der malet om det? Berettet om det? Og hvis der er det, så skal man måske lige tænke sig om en ekstra gang, for at betale for en nyhedsundersøgelse. Overholder det gældende lovgivning? Det vil sige, kan det patenteres? Er det kompliceret nok til, at jeg skal bruge min energi og mine midler på at søge patent? Hvor skal det patenteres? Hvor er det strategisk nødvendigt for os at patentere? Er det på vores marked? Er det vores konkurrenters marked? Er det det, hvor vi sælger, producerer, importerer osv.? Det skal man selvfølgelig gøre sig nogle overvejelser om. Du kan ikke bare patentere i hele verden. Det kan du godt, hvis du har virkelig, virkelig mange penge. Og virkelig, virkelig kan gøre det hurtigt. Men for de fleste virksomheder, der vil det være dybt urealistisk, og derfor bliver man nødt til at prioritere, hvor er det, man har bedst mulighed eller strategisk bedst kan beskytte sit produkt. Og som jeg sagde, har man midlerne til det? Hvis man ikke har midlerne til at patentere eller til at beskytte sit patent, så skal man lade være, så kan det ikke svare sig. For det er kun ens selv, der beskytter ens patent, ens selv eller ens virksomhed. Så hvis du ikke har råd til at slås med andre virksomheder i retten, jamen så er dit patent, det er nul og niks værd. Det er bare et stykke papir, og det er kun dig, der sørger for, at det bliver opnået. Man kan også gøre det, at man tjekker patentet med noget, der hedder IP-score. Og IP-score er et lille stykke software, som man benytter til at vurdere, skal jeg patentere eller skal jeg ikke patentere. Typisk så bruger man det til det, der hedder sin patentportefølje eller produktportefølje, hvor man som virksomhed har mulighed for at hele tiden holde styr på, skal jeg opgive mine patenter. Det er sådan med patenter, som det er med mange af de andre rettigheder. Du tegner altså ikke bare hele perioden på en gang. Typisk så tegner du over en bestemt periode, en kortere periode, og så skal du forny dit patent hele tiden. Så der er også løbende udgift forbundet med at tegne patent. Det var vores video om patenter, eller vores basic video om patenter, og jeg håber, I kan bruge det til noget. Og ellers så se videoen patenter avanceret.